Her er en lille vejledning i, hvordan man søger SU første gang. Reglerne kan man finde på su.dk. Her står alt om, hvad man skal opfylde for at være berettiget til SU, blandt andet hvornår man kan begynde at få satser osv. Man går ind på su.dk, logger på Min SU og bruger sin NemID. Når man er logget på, kan man søge SU, se sin SU og rette sin SU. Og vi skal søge. Klikker man igen. Hvis man har været tilmeldt i en periode, vil skolen stå der, ellers går man ind og vælger eucsyd.dk eller eucsyd. Man vælger, hvilket år det drejer sig om. Som regel er der kun én mulighed, men i december måned kan man vælge mellem det indeværende år og det næste. Man angiver sine personlige oplysninger, en e-mailadresse, hakker af, at man må kontaktes der, også gerne et telefonnummer. En af tingene skal være der. Man skal angive, om man er dansk statsborger, eller skal der udfyldes et ekstra stykke papir. Man skal angive, om man er hjemmeboende eller udeboende. Man skal angive, om man får anden offentlig støtte, og det kan man ikke få, eller må ikke få, så normalt vil man sætte nej der. Man skal angive, hvilken måned man søger SU fra, og det er kvartal efter man fylder 18. Man skal angive, om man har en gymnasial uddannelse i forvejen. Som udgangspunkt er man hjemmeboende, når man er 18 eller 19, men i særlige tilfælde kan man få udeboende sats selv. Og der er nogle regler for, hvilke ting man kan få ud, hvornår man kan få udeboende. Men som sagt, udgangspunktet er man hjemmeboende. Så skal man betale skat, og udgangspunktet er, at man bruger sit hovedkort eller frikort. Hvis man har arbejdet ved siden af, hvor man tjener mere end SU, kan man også bruge sit bikort i forhold til SU og bruge sit hovedkort i forhold til arbejde. Der er selvfølgelig regler for, hvor meget man må tjene ved siden af SU, og de regler eller de satser kan man også se på su.dk. Men i de fleste tilfælde sætter man et brik i mit hovedkort, bikort, at det er det man bruger. Man har mulighed for at søge et SU-lån, men det skal selvfølgelig betales tilbage, så vidt muligt undgå det. Ændring af bopælsstatus, det er hvis man flytter hjemmefra efter man har fået SU, så kan man gå ind og ændre sin bopæl der. Fravalg af SU er hvis man tjener for meget ved siden af, og igen satserne for hvor meget man må tjene ligger på su.dk, så der kan man gå ind og se en regnemaskine, hvor man kan finde ud af om man tjener for meget. Forældreforhold, om der er sket ændringer i, hvem man bor hos, eller om det er flyttet fra hinanden. Aktuel forældreindkomst kan man vælge der. Normalt er det sådan, at man får sin SU beregnet ud fra forældrenes indtægt 2 år inden man søger SU. Altså søger man for 2015, bliver det beregnet ud fra forældrenes indtægt i 2013. Men hvis der er sket nogle særlige ting, så har man mulighed for at få aktuel forældreindkomst, som man så skal dokumentere. For eksempel langvarig sygdom i det her tilfælde. Forsørgertillæg, det er hvis man har børn, og der er nogle forskellige regler for det. Så har man egentlig gjort det man skal, og kan bare sige søg. Der kommer en kvitteringsside op, og læg godt mærke til hvad der står, om der er andre ting man skal lægge frem som dokumentation. Det var det.